Velkommen og rigtig godt nytår. Jeg håber, I sprang ordentligt ind i det. Og vi er inde i stuen i dag, og der skal vi lave nogle rigtig fine armbånd. Og jeg vil lige vise jer to, som jeg har forberedt her. Meningen med de her armbånd er, at dem vil jeg lave til mig selv, og jeg vil lave rigtig mange, som jeg skal have på min arm, til noget, der passer sammen. Jeg har i genbrugsforretning, sådan en Røde Kors forretning, der har jeg købt de her tynde armbånd. Jeg har faktisk også foldet et til mig selv i noget kraftig hegnstråd, men det er jo ikke sikkert, at man lige har så noget på lager, men det har jeg, men det skal jeg vise jer bagefter. Men ideen er, at man egentlig kan bruge alle mulige typer garn til at vikle helt tæt om armbåndet. Jeg smører et lille stykke af gangen med lim, og så vikler jeg simpelthen garnet rundt om. Det er princippet i det. Jeg kan lige vise, at jeg har sådan noget multifarvet garn, og der kan jeg jo tage de farver, jeg har lyst til. Og jeg har forskellige Amager-garner her, som man også kan bruge til det. Og der kan man jo lave alle de farveholdninger, man gerne vil. Man fortsætter på den her måde med at komme lim på armbåndet, og så skulle det gerne komme til at se sådan ud. Det her armbånd, det er det, jeg havde foldet i hegnstråd, som jeg lige fortalte. Rundt om her, der vikler jeg noget, som hedder bonsai-tråd, som er en blød ståltråd, som man kan forme med fingrene, og inden kan man lige bøje godt ind med, en lille tang, sådan at man ikke stikker sig. Så kører jeg det rundt om her. Man kan bruge kobbertråd til det her, man kan bruge sølvtråd, alt hvad man ligesom kan få. Hobbyforretningerne oppe i Panduro Hobby, de har alle mulige forskellige smykkedele. Jeg gør det her et par gange, sådan så tæt som muligt jeg kan. Og så vil jeg begynde at sætte de små dimser. Jeg har ligesom alle andre sådan en mærkelig kurv her, fyldt med dimser og dutter, og noget jeg bare aldrig bruger. Jeg har trådet en perle på noget, som hedder myrtetråd. Det er også sådan noget fint, tyndt ståltråd. Og der har jeg trådet en perle med en dobbelt snor, så der bliver en lille lykke i enden, så selve perlen ikke falder af. Og så har jeg alle mulige forskellige charms og ting og sager, som jeg ikke bruger, som jeg bare har klippet i små stykker, og som jeg tråder ned på perlen. Det her lægger jeg på armbåndet, og så snor jeg den lille myrtetråd rundt, og så klipper jeg enden af, og så fortsætter jeg med guld bonsai-tråden, sådan at jeg fastgør de små smykker, så de sidder rigtig godt fast. Kan I se? Og nogle af dem kommer til at hænge ned, og nogle stritter ud i luften. Det kan man jo fuldstændig bestemme selv, hvordan man vil gøre de her ting, og hvilke udtryk man gerne vil have i sit armbånd. På et af mine armbånd har jeg lavet en lille dusk. Det hedder en posement, og den ser sådan ud. Det vil jeg vise jer, hvordan man laver nu, fordi sådan nogle elsker jeg. Og til det bruger man et lille stykke pap, og der har jeg viklet mit garn om 8 gange. Og så har jeg taget bare en lille bid garn, og den kommer jeg ind under her og binder en dobbeltknude. Sådan pænt stramt skal det være. Der gør ikke noget, det ikke bliver lige oppe i toppen. Man kan altid rette tingene til. Og det er jo det, jeg altid siger, altså herregud. Er det ikke lige helt perfekt, så går det jo nok en dag. En god saks, og så klipper jeg den op der. Vupti. Sådan har jeg en lille dusk her. Den skal så bindes sammen, og det gør jeg med
den lille myrtetråd. Jeg tager et stykke ud af rullen her, så man ikke sidder og fumler med sådan en rulle. Og det vikler jeg stramt om cirka en centimeter fra toppen, og strammer ståltråden godt til. Skal vi se. Der. Sådan. Den lille ende i toppen, den bruger man til at binde på selve armbåndet, så man fastgør sin lille posement der. Sådan. Nede i enden, der klipper man den til, og man kan vælge at have dimserne lange eller korte. Jeg lægger dem lige derud. Se, det her bliver en lille bitte en, men det gør nu ikke noget. Vel? Og vi retter lige til her. Sådan. Og resten af ståltråden af. Og det kan man lige bukke ind med sådan en lille knivtang her, så man ikke stikker sig på det. Det er princippet i det. Og så er det, at man binder det rundt på sit armbånd. Sådan. Og på den måde fortsætter man lige så længe, eller lige så meget, som man synes, man vil fylde sit armbånd ud. Det er jo smag og behag, som man vil have. Også om man vil bruge kobbertråd, eller man vil bruge en farve perler. Men det er princippet i det, og jeg skal nok skrive på min hjemmeside, hvad jeg skal bruge. Ha' en nydelig dag. Tak for nu.